Yes. Han er lige over at skifte, og så kommer han igen. Tak. Han mente ikke, at han kunne have beskidte sko på. Skulle han ikke have mursko nu gå, eller hvad? Jeg har en god og dårlig meddelelse. Det gode det er, det er dejligt vejr. Det dårlige det er, at vi er åbne. Vi kan ikke lave lyd på nu. Ja, det er sgu lidt... Nå, men det var ikke så godt med lydprøven i hvert fald. Det var også lidt ustabilt at gå op og spille det der nummer. Så meget har vi heller ikke øvet det. Altså. Vi kan godt. Er du bange? Ja. Ja, det er jo kun det. Ja, det er ikke noget med, at det ikke passer. Siger meget mere. Så hedder det Smilets By Privatfest, Iben. Det er også stilt nok at åbne Smilets. Altså, det tror jeg. Så ved jeg. Så de, har man fanget dig. Hvad siger du? Nej, Smilets Privat, Iben. Okay, skal vi gå ind og få en bar mere? Vi er heller ikke så store, at vi forventer, at alle mennesker de kommer for at høre os. Det har vi, tror jeg, en meget ydmyg tilgang til. Altså, det er bare federe at lave, tror jeg, end alt muligt andet, så hvis vi kunne leve af det, så er det det, vi gerne vil. Altså igen, vi har ikke sådan nogle 10-årsplaner eller 5-årsplaner. Vi vil bare gerne ud og hygge os og nyde det, vi laver. Ja, ja. Det vi godt kan lide, det er at skrive det og lave det. Ja. Og når det så er blevet lavet, så er det sådan lidt... Men heldigvis så chiller vi jo også. Altså, vi hygger os jo også. Så det gør jo også, at alle de der timer på vejen og alle de der ting, der, det bliver sådan lidt... Det bliver lidt bedre, du ved. Fordi at ja. Det er bare ligesom, hvis vi ellers bare sådan skulle hænge ud. Altså, det er jo det gode ved ikke at være i sådan et opsat boyband, hvor vi ikke kender folk, du ved. Ja, ja, sat sammen. Sådan, ja. Du ved, men altså, nej, jeg tror ikke, vi hader hverdagen. Det tror jeg sgu ikke. Nej, det gør vi da ikke, mand. Goddag! Hvad så, Aarhus? Hej, det er godt! Er I glade? Det er vi også. Det er dejligt, at solen skinner. Vi havde borgfugevejen, vi er kommet for at holde lidt fest med jer. Og det her nummer, det hedder Privatfest. Syng det. Det er sådan, vi går ned til privatfest. Vi kommer ind og trasher din lejde i. Vi vækker sikkert hele din omgang. Bringer sommerglæden helt ned på gaden. Det er sådan, vi går ned til privatfest. Vi kommer ind og trasher din lejde i. Sikkert hele din opgang. Man bringer sommerglæden helt ned på gaden. Det er sådan, vi går ned, vi går aldrig hjem. Holder det helt stil, til hele lortet vælter. Det er sådan, vi går ned, vi går aldrig hjem. Før morgensolen skinner og forsvinder. Det er sådan, vi går ned, vi går aldrig hjem. Bofinken er i huset, hvor dine veninder. Det er sådan, vi går ned, vi går aldrig hjem. Før en eller anden spørger. Hey, undskyld, drenge. Hvem er det lige, I kender?